Så står vi og venter ude foran tapperiet, og kan I høre? Jeg ved ikke, om man kan høre det, men de er ved at øve derinde. Vi kan godt høre det i hvert fald. Prøv lige at filme her lidt, det tættes på. Det var en af dem, der gjorde, at de kender mig. Okay, den er meget intern, tror jeg. Kan man, tror man kan høre det? I will be right here beside you. If you get in too deep, you will owe the rest to me. You can ride all you want, but you won't see me, I will be gone. Cause you've heard this dark-haired lady, you'll never do it again. And if heaven walks with me. Hun er gået meget ned i en dyb tone, vil jeg godt lige påstå. Det er ikke sådan, den plejer at være. Der er en time nu, mand. Der er en time nu. Og det blæser rigtig meget. Det er smukt. Smager godt. Jeg kan bedst lide den her. Jeg kan bedst lide den her. Egentlig så får du så lige min fedtede næse. Wow, wow. Skal du? Det skal jeg ikke. Det skal du lige om lidt så. Min alarm tager kun lidt for din. Some way I will find my. Ej, hun sagde forkert i går. I det der, lige præcis det der stykke der. Ja, for vi stod og sagde det rigtigt. Ja. Nej, Pernille, det kan man ikke. Man kan ikke bare synge forkert, når vi står og synger det rigtige. Nu stopper jeg. Er det okay? Ja.